Når du køber en varmepumpe, er det vigtigt, at du vælger en, der er tilpasset det nordiske marked. En varmepumpe tilpasset eksempelvis det spanske marked vil ikke være i stand til at udvinde varme, når vi nærmer os minusgrader, mens en varmepumpe solgt på det nordiske marked typisk vil være i stand til at udvinde varme i helt ned til 20-25 minusgrader. Men at din varmepumpe kan udvinde varme her, betyder ikke, at du bør lade den. Des længere vi kommer ned i temperatur, især når vi kommer med os omkring 5-10 minusgrader, des mindre varme vil der blive udvundet, samtidig med at slitagen på varmepumpen stadig er meget høj. Det bør altså overvejes helt at slukke varmepumpen og i stedet for gå over til den alternative varmekilde i huset. Værd at nævne til det her, det er også, at når vi kommer ned i de her minusgrader, altså 5 til minusgrader, 10 minusgrader, eller måske endda 20 minusgrader en dårlig vinter i Danmark, så kan yderdelen af varmepumpen is til. Det sker forholdsvis sjældent, især hvis du har købt en dyrere varmepumpe fra f.eks. Panasonic, men det kan ske og er værd at holde øje med.